er et brøl af den anden verden. Lars Høyer Nielsen, værsgo. Lars Høyer, ja! Yeah! Sådan kender vi ham. Lars Høyer Nielsen, det er fantastisk bakke. Så det par sko vil jeg også have. Så tager vi mål nummer 9. Og det er scoret i en europæisk kamp. Og hvis jeg skal være helt ærlig, så kan jeg ikke huske modstanderholdet. Er det Karabak, de hedder. Det blev, jeg mener målet blev scoret, jeg mener det var til 1-0. 15-20 meters tilløb. Måske skal den lige prikkes, og Henrik Larsen lader den være. Lars Højer, ja! Yeah! Sådan kender vi ham. Tredje gang, han scorer. Der var en lille sjov historie. Det er Peter Nielsen og Henrik Larsen, der står ved bolden. Og Peter fortalte bagefter, at Henrik faktisk rigtig gerne ville sparke det. Så han stod og sagde til Peter, at han skulle trille bolden til ham. Men det turde Peter ikke. Så vidste han, at jeg ville komme efter ham. Og så fik jeg lov at sparke, og så susede den ind. Det var meget kendetegnet for mig, at et hårdt spark ramte med noget yderside, som fik bolden til at skrue væk fra målmanden. Og så jeg synes, at den her, man kan se, at målet, bolden er egentlig ikke særlig langt væk fra målmanden, og alligevel når han ikke rigtig reagerer på det. Og det synes jeg gør det her mål lidt specielt. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.